4 takter gange 1. Johan, Ja, er du klar? 4 gange 6. Mandag den 24. marts 2025 kl. 3:12. Og? Jeg tror, det bliver 2 minutter og 40 sekunder. 2 minutter og 43 sekunder. 3 minutter og 12 sekunder. Hvad tror du for det? Jeg tror ikke noget. Det er 2 minutter og 43 sekunder. 10 minutter. 2 minutter og 43 sekunder. Ja. Yes. Præcis 2 minutter. 2 minutter. Præcis 2 minutter. Så var det nok, fordi jeg stoppede lidt før. Det var præcis 10 år.